I've been trying to get you to love me. I've been trying to get you to kill. Jeg kan godt lide, at det er mig, der bukserne på i forholdet, og at hun bare makker ret. Hvad skal du have først? Jeg har hentet sandwich og vand og gjort alt muligt for ham, og så vælger han at ligge sig ud i badekarret. Det er en mærkelig opførsel. Han skal ikke tro, at han kan charme sig ind. Det skal du I've been trying to get you to love me. I've been trying to get you to kill. Put forth a lot of effort, but I just don't seem to get nowhere. Der står her, at film som har en særlig sort stemning i både handling, tematik og stil. Men filmteoretikere diskuterer, hvorvidt film noir er en egentlig genre, eller snarere en særlig stil. Det er jo optaget i sort-hvid, ikke? Og karakteren har den her lidt kriminale inspektør-type tit. Men det er jo forskelligt fra instruktør til instruktør. Men altså, lige med den her film, så er jeg lidt i tvivl. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg forstår det. Den har jeg aldrig nogensinde set, den der. Men du ser heller ikke nok film, altså. Det er sgu da bare fordi, jeg kun vil se de gode film. Er der et problem med det? De gode film? Det er rigtigt nok. Du er altid så langt bagud. Det er helt vildt, altså. Altså, hvorfor griner ikke? Det var sådan lidt... Altså, er det bare fordi, jeg er en pige, eller hvad? Det er lidt svært at forklare. Det er bare... Går jeg i hvert fald ud og ryger. Nej, helt ærligt. Ej, kom. Hvad er det sjove ved ham? Det tror jeg forstår helt. Eller hvad? Der skal du spørge Nemo. Nå, hvor har du set det henne på nettet? Jeg har set det på nettet. Man kan få mange ting på nettet. Altså, hvordan finder man sådan noget på nettet? Jeg forstår slet ikke alt det der. Man skal bare åbne nettet, og så kommer det af sig selv. Men jeg ser ikke, når jeg åbner nettet. Det er rigtig. Tak for dejlig mad. Velkommen. Det er virkelig dejligt. Jeg går ind og lægger mig. Okay. Skal jeg tage din tallerken? Skal jeg? Ja, tak.
fået et rigtig fedt hotel der. Altså. Så. Ja, det var rigtig fedt for klassen. Altså. Ja. Nej, jeg skal nok betale. Jeg kan lige så godt gå ind og gøre det nu. Og det er sådan, det værste var, hvorfor var det, du endte med at gå fra hende? Jeg så dig sådan, de sad i sådan en sofaen. Jeg ved det ikke rigtigt, altså hun var bare sådan, hun var lidt for meget. Nej, hun var så undskyld, jeg først kom nu. Hvad laver I? Jamen, vi så diskuterer filmens gennemgående præmis, men vi er lidt uenige. Jamen, altså, jeg tænkte lidt på, hvis det er, kan vi så ikke prøve at se slutningen en gang til, fordi så kan vi ligesom... Jo, lad os gøre det. Ja, okay. Men gutter, kan vi ikke lige få noget at spise først? Jo, vi kunne sende dig ned for at lave noget mad i det. Du er jo så meget bedre i køkkenet end os. Kom over, det var bare en joke. Men vidste du godt, at det er over halvdelen af verdens befolkning, der bliver undertrykte, og det er kun på grund af deres køn? Føler du ikke selv, at du er med til at fremme fordommene? Hvad mener du med det? Er du ikke glad over at få tilbudt en drink i byen, og det er drengen, der tager initiativet og inviterer dig på en date? Prøv at, jeg synes bare, det er noget helt andet. Altså, det er jo på ingen måde okay, at drenge de går rundt og tager piger på røven og antaster dem, når de er i byen, og altså bare generelt bare behandler kvinder, som om det er et stykke kød. Altså, det er jo på ingen måde det samme. Men det er jo præcis det samme. Du kan jo ikke både bede om ligestilling og samtidig få din drinks betalt. Altså, mænd er jo fysisk stærkere end kvinder. Der er jo bare nogle ting, som mænd kan, som kvinder ikke kan. Det vil jo slet ikke fungere, hvis en kvindelig bokser og en mandlig bokser skulle gå op imod hinanden. Det ville det jo helt sikkert, og det er jo lige præcis det, jeg mener med ligestilling. Kvinderne har bare aldrig fået en chance for at vise det. Jamen, prøv nu at høre. For det første så er mænd biologisk stærkere end kvinder. Og det kan du ikke ændre på. Og for det andet, så er det den måde, vores samfund er indrettet på. Du er lige så meget med til at skabe ulighed. Det er jo lige præcis det, det handler om. Jamen, Ida, for helvede. Vil du fucking have din ligestilling, eller hvad? Ida? Gider du lave en kop kaffe til mig? Jo. Fishnets, now you only get it in your night dress. Discarded all the naughty nights for niceness. Landed in a very common crisis. Everything's in order in a black hole. Nothing seems to pity is the past though.